Og nu skruer vi tiden 25 år tilbage. Hvem kan... 45. Men først lidt om fredag eftermiddag den 29. maj her i DRTV. Vi begynder med sommerbio. Først en spændende engelsk science fiction film, der hedder Tidsrejsen. Den handler om en videnskabsmand, der eksperimenterer med tidsrejser. Handlingen sættes i gang, da det lykkes for hende at møde en dreng fra 1834 og tage ham med hjem. Hvad der så sker, kan I se om lidt. Og efter filmen er der et eventyr om en skovarbejder, der ved at love evig troskab til bjergene, bliver udråbt til bjergkonge. Det går også fint lige til den dag, han forelsker sig. 17.45 TV-avisen, og så skal vi høre om det gode vejr holder weekenden over. I fredagsbio driller Anna, så Lotte tager Fie og Buller med ind og ser film i stedet for at lege med hende. 18.30 Disney-show for hele familien med Peter Plys, Pluto, Bubbybjørnene og Fedtmule. God fornøjelse i en hel time. Og her er så den samlede oversigt. Og så siger vi velkommen til Sommerbio.